Godmorgen og velkommen til vloggen. Så er det søndag, og det er den sidste racedag. Vi skal køre race her kl. 11, og jeg starter i bilen. Vi starter 6 i klassen, og 9 er samlet. Og målet er helt klart et podie efter i går. Det er jo sådan 4, det er jo det første liv for podie, og det vil vi gerne undgå i dag. Så vi vil gerne have metal med hjem. Vi har brugt rigtig, rigtig meget dæk i går, så vi har prøvet at lave lidt om på det, hvad hedder det, setup'et, så vi kan se, om vi kan spare lidt mere på dækkene. Hvilket også betyder, at vi skal måske være lidt mere konservative de første 30 minutter, og så presse den lidt mere de sidste 30. Så det er målsætningen i dag. Jeg starter i bilen og skal i pit mellem 25 og 35 som altid. I dag vil vi prøve at se, om vi kan strække den så lang tid som muligt, så gå ind i 35 minutter, før vi pitter. Og så håber vi kan køre nogle placeringer op. Jeg tror, starten bliver meget afgørende, fordi man vil helst gerne i top 5, 6 stykker inden for den første omgang, så man er med til at få komme væk, fordi der er nogen, der kommer til at få et hul, og der skal vi gerne være en del af. Så skal vi lave et bedre pitstop i dag, og så skal vi ellers bare give den og gas. Jeg føler os rimelig klar, så jeg glæder mig. I kommer med på gridden, skal jeg nok lige vinke til, at der sidder jeg inde i bilen og koger, så ja, vi ses derude. Hey! Why do you still make the lift here? I don't know why. Pussy lift. It's the turn 3? Yeah, pussy lift. I thought they were still the data set. Det er vores nerd. Kommet ind fra mit stint. Jeg fik en straf for at forlade banen, mens jeg overholdt en bil. Altså, jeg gik ind om en bil, der lukkede døren, og så var jeg nødt til at køre henover en flad køve. Og det mener de så, jeg har forladt banen for at gain in position, som de kalder det. Jeg er bestemt ikke enig i deres straf. Vi fik en drive-thru, som koster 40 sekunder. Så nu ligger vi 16, så nu må vi se, hvad vi kan gøre det til. Så jeg vil gå ind og kigge Cedric lidt, så tager vi lige snakken bagefter. Meget skuffet. Fik den her drive-thru for at overhale en bil indenom, hvor de mener, jeg har kørt med alle fire hjul henover på den inderste curb. Normalt er det jo, når vi kører ud af svingen, at vi laver de her track limits. Jeg forstår ikke rigtig, hvad der foregår. Jeg var på snak med dommerne, og de sagde, at jeg havde overhalet indenom og havde brugt, man kan sige, curben til at kunne overhale ham. Ja, jeg brugte curben, men altså, det,
noget, vi gør hver eneste gang, vi overhaler. Fordi hvis der bliver spærret, så er du nødt til at køre ind på køben. Jeg forstår ikke, hvorfor de ikke bare kalder over radioen, hvis de er utilfredse med hvad hedder det, min overhældning, at jeg kan bytte plads med ham der igen, eller jeg skal give placeringen tilbage inden for en omgang. Det er sådan, det typisk plejer at være. En drive-thru, den ødelægger jo ja, hele vores løb. Så ja, det er meget skuffende. Det eneste positive er, at KTM og McLaren, den slutter bag ved os. Den er rigtig lort, at Mercedesen den vinder igen. De stikker meget af mesterskabet, så det ser svære og svære ud. Men ja. Vi må holde hovedet højt, og så må vi kæmpe tilbage på Sandford og håbe, at nu har ISO lært lidt af det. Nu er det tredje løb i træk, hvor vi får vægt inden weekenden, og så kigger de på tingene efter tidstændingen og siger, hov forresten, nu er I blevet straffet for hårdt, og så tager de vægt igen. Men det ødelægger bare rigtig meget for os, det er, at vi har for meget vægt i hver gang i tidstændingen. Så jeg håber lidt, at ISO de prøver at indse, at det ikke hjælper noget at blive ved med at fylde vægt i afdagen, og så pille det ud igen som en undskyldning inden løbet. Fordi det gør bare, at vi kører nogle hurtige løb og kører nogle gode løb. Men når man starter ned bagfra, så er der også bare risiko for buler og alle de her små ting. Så jeg håber, vi får en fjerde chance for at kæmpe med om topplacering i tidstændingen på Sandford, så vi også kan kæmpe med om en topplacering i løbet, fordi det er det, vi hører hjemme. Så det er sådan ja, lidt en svane at sluge. Jeg håber, I har nyt filmet på weekenden. Der er blevet meget ræs, altså i hvert fald mange billeder ud på banen. Kasper fik lov at komme lidt mere rundt, så jeg håber, I kunne lide det derude. Og ellers så må I endelig skrive, hvis der er et eller andet, I godt kunne tænke jer at se eller høre om, hvordan det er at være racerkører. Så nu vil jeg slappe lidt af. Jeg skal på ferie med min søde kæreste. De næste 3 dage ved Gardasøen, og det vil jeg nyde. Og så vil jeg sende Kasper og Jesper hjem i aften. Så I skal huske at like og subscribe, og så tak fordi I så med for den her gang. Og vi ses i hvert fald om 2 uger på Sandford. Hej!